Der findes to typer kunder. Der er dem, som elsker at tage i IKEA. Og så er der dem, der hader at tage i IKEA. Hvordan kan vi gøre livet lidt federe for den sidste gruppe? Her har vi Henrik. Han hader de mange mennesker, de lange køer og det uoverskuelige varelager. Men Henrik får sig i dag en glædelig overraskelse. Han får øje på en plakat. Her bliver han introduceret for IKEA Snap, som han downloader. Henrik tjekker ind i Taastrup. Han starter med at scanne varerne ind, som automatisk tilføjes hans indkøbskurv. Henrik scanner løs. Let og lige til. Efter han har fundet alt, hvad han skal bruge, betaler han og modtager sin kvittering. Glad og tilfreds stryger Henrik med sine mindre varer forbi varelageret. Her har han ikke noget at gøre, eftersom hans varer allerede er blevet bestilt. På vej ud viser Henrik hurtigt sin kvittering ved den køfri snapkasse. Mens han venter på sine varer, uploader han sit nye køb på Facebook og deltager automatisk i konkurrencen om et IKEA-gavekort. Med sine varer under armen tager Henrik nu hjem, uden at have stået i en eneste kø. IKEA-priser uden kø.